Velkommen til Hvor du fra, præsenteret af Momondo i dag her fra Glyptoteket i hjertet af København. Og det er et fuldstændig perfekt sted til det, vi skal i dag. Vi skal nemlig dykke ned i en kendt danskers DNA-historie. Og dagens hovedperson, det er Rasmus Wallbridge. Han er skuespiller og komiker, og han er kendt for at få os danskere til at grine af det absurde i hverdagen. Normalt så ser han verden gennem humor, men i dag der skal han se verden gennem hans forfædres øjne. Så lad os gå over og møde Rasmus og spørge ham, hvor er du fra? Det er over... Okay, sindssygt. Det er vildt at tænke på, ikke? Og det synes jeg, det er. Ja. Det skal ikke fremstå forkert. Nej, det er fordi det har jeg bare overhovedet ikke regnet med. Det har jeg bare overhovedet ikke regnet med. Altså, jeg kan ikke nu med dig i stolen. Jeg kan ikke stille dig næste spørgsmål. Jo, kom. Og jeg fik sygt meget kvalme hver gang. det er et dårligt minde. Det er et dårligt minde, ja. Goddag, min ven. Goddag, du. Velkommen til. Tak. Godt at se dig. Lige måde, du. Og tak for, at du var med. Tak. Er du klar? Gud, hvor bor du flot. Jeg bor flot her, ikke? Jeg har lejet det kun til os. Har du fisk? Jeg har fisk her, og lidt marmor og planter. Nej, det er flot. Er du spændt på det, ikke? Jeg er sindssygt spændt. Ja. Jeg ved nul om mig. Du ved ingenting? Nej. Om det er der faktisk ikke nogen, der gør det. Der er tit, hvor man hører i familier sådan, at så tager de sådan en ting, og så finder de ud af, hvor de er fra og sådan noget. Det er der ingen i min familie, der har gjort. Så jeg bliver den første. Og du har ikke hørt om en bedstefar eller bedstemor, der er fra et eller andet? Jo, jeg har lidt med en oldefar. Okay. Men jeg er ligesom den første, lidt ligesom den første, der tager en studentereksamen i en familie. Ja. Så er den første, der ligesom tager et mundskrab. Og det er det, vi tager i dag? Ja. Hvor er det godt. Jamen altså, skal vi ikke gå op i festsalen, og så finder vi ud af, hvad familien har at byde på? Det er ikke bare mig, der er spændt. Det er jo hele min familie. Ja, de sidder og venter. Hvornår skal du det der? Ja, det forstår jeg da godt. I Hvor du fra starter vi altid med en DNA-test fra Ancestry. Men DNA alene fortæller ikke hele historien. Derfor har vi fået hjælp af slægtsforsker Per Hundevad Andersen, som har analyseret resultaterne nøje. De første mennesker, Homo sapiens, opstod i Afrika for mellem 200.000 og 300.000 år siden. Vi følger både hans fars og mors linje fra det centrale Afrika mod nord. Er du god til verdenskort? Altså, om jeg kan et verdenskort? Ja. Jeg er faktisk ret god til geografi. Er du det? Altså, jeg er faktisk ret stærk til geografi. Altså, sådan internationalt? Ja, altså sådan til lande, og hvor især er god til at vide, hvornår, hvis nogen hedder det der, hvor de så fra. Okay. Og det er, fordi jeg spiller sygt meget FIFA. Og der får man lige lidt... Så får man lidt viden. Ja. Om at hvis de hedder noget med det her, så er det tit fra Polen. Hvis de hedder noget med det her, så er det tit fra Bulgarien. Eller... Okay. Ja. Nå, men så må vi se, om du kan bruge det til et eller andet i dag. Kom. Det er ikke sikkert. Rasmus, det der med sådan at kende til sine egne rødder og til sin egen identitet. Hvorfor det er sjovt? Det ved jeg ikke. Det er dig, der griner af mig. Ja. Hvad så? Er det noget, der betyder meget for dig? Ja, det tror jeg, det gør. Det gør det faktisk. Jeg har bare aldrig rigtig sådan lykkes i at finde ud af det. Okay. Men der kan vi hjælpe dig i dag. Jeg hedder jo Wallbridge. Du hedder Wallbridge, så der er måske noget... Så jeg har jo tænkt, det er ikke fra Danmark. Nej. Ja. Men jeg tør ikke at sige noget, jo, hvis jeg kan afsløre noget. Nej, jeg ved, at min familie er fra Skotland. Mm. Jeg har lige været i Skotland. Ja. Hvor jeg egentlig gerne vil undersøge det. Men finder så ud af, at vi tog på pop i stedet for. Ja. Endelig var jeg i Skotland for at finde ud af det. Vi røg poppen. Fordi at man skulle komme ind for et bestemt tidsrum, og så var vi stive dagen før. Altså, det var sådan noget. Jeg skrev til ambassaden. Hvor jeg er fra? Snakket. Er det rigtigt? Skriver du til ambassaden? Ja, for jeg vidste ikke, hvad jeg skulle skrive til. Okay. Så jeg var indtil sådan... så mødte jeg en, som sagde, at jeg skulle skrive til nogen. Du har også en møde på en pop. Okay. Men jeg har været i Skotland. Jeg har lige været i Skotland. Jeg har lige været i Edinburgh. Du har lige været jeg finder ikke ud af noget som helst. Okay. Men jeg finder... Jo, inden da har jeg undersøgt lidt og finder ud af, hvor min oldefar kommer fra, hvor han er født. Mm-hmm. Hvilken by han er født i. Okay. I Skotland. I Skotland? Ja. Okay, så der er et eller andet der. Jeg ved det. Han kommer fra Skotland. Ja. Okay. Helt klart. Jamen altså, vi starter jo en del flere år tilbage, end fra da din bedstefar levede. Okay. Vi starter jo altså 100-200.000 år tilbage i tiden. Der var han der ikke. Det var han simpelthen ikke. Og vi starter selvfølgelig i Centralafrika. Hvad tænker du om det? Altså, hvad vil det sige? Jamen, det vil sige, at dine forfædre for mange tusind år siden, de startede i Centralafrika. Fordi det er der, alle mennesker, de stammer fra. Nu har jeg jo lige sagt, at jeg er god til geografi. Ja. Er der et land, der hedder Centralafrika?
Det er der ikke, men altså, der er den centrale... Afrikanske republik? Ja, præcis. Er det... Okay, så det er et land? Ja, det er det. Men det kan jo se, det ligger lige i midten. Det synes jeg er meget ligger op til min familie. Vi er sådan hverken... vi er meget i midten. Ja, okay. I er meget i midten. Men det er over... Okay, sindssygt. Ja. Det er vildt at tænke på, ikke? Og det synes jeg, det er. Ja. Men altså, dine forfædre vandrede jo så, og det er den rute, vi ligesom skal have kortlagt nu. Og jeg tror, de har været hurtige. Du tror, de har været hurtige? De har været hurtige ude. Ja, det kan godt være. Jeg har faktisk troet, jeg var lidt fra Nordafrika. Det kan være, vi kommer derop. Vi finder i hvert fald ud af det igennem de 5 runder, som vi skal igennem i dag. I hver runde, der er der selvfølgelig svarmuligheder. Og så må vi altså se, når vi er færdige i dag, om vi har fået kortlagt din forfædres rute. Hvor mange procent centralafrikanere er jeg så? Ved jeg det? Det kan jeg ikke svare på. Okay, jeg er klar. Ja, det er godt. Jamen, den første runde, den hedder, hvor kommer duften fra? Jamen, så har vi fået lidt rekvisitter ind, og det skal vi dufte til nu her. Ja. Og jeg præsenterer lige tingene for dig. En af de her 3 ting, der står foran os, repræsenterer nemlig det land, som dine forfædre de tog til efter Centralafrika. Okay. Det første, vi har herovre, det præsenterer Sydafrika, og det er Rubers te, som er, nu læser jeg lige op her... Er de gået sydpå? Jamen, det kan jo godt være, at de er det. Du skal jo gætte det nu. Okay. Der kommer 3 svarmuligheder. Okay, ja, okay. Ja. Og det hele er ikke syd. Nej. Det første her. Rubers te, som sagt. Jeg læser lige op. Sødlig, jordagtig og lidt nødeagtig. Rubers vokser kun i cederbærbjergene i Sydafrika og er en af landets mest ikoniske eksportvarer. Duften forbindes med varm, ro og hjemmebrygget te. Skal vi lige prøve at dufte til det? Ja. Så må du se, om det gør noget for dig. Om det dufter af mor? Ja. Ja. Må jeg også? Nå, må du... Ja, jeg vil også dufte, om det dufter af mor. Ja, at det dufter over te. Ja, jeg synes ikke, jeg synes bare, det dufter af en god te. Det er den. Den er sådan lidt mild i det. Det næste her, Rusland igen. Ja. I midten. Vil du prøve at dufte og se, om du kan gætte, hvad det er egentlig? Det må du meget gerne. Det vil jeg faktisk rigtig gerne. Jeg kan fortælle så meget, at det repræsenterer Kenya. Har du et bud på, hvad det er? Så dufter af kaj. Det er tørret citronmelis. Ej, det har jeg endda ude i haven. Jeg prøver også lige her. Har du det ude i haven? Jeg har det ude i haven. Det dufter faktisk en lille smule af kaj. Gør det ikke det? Jo, det gør det en lille smule. Hvad sagde du, hvor det er fra? Det repræsenterer Kenya. Det er en frisk, grøn og citrusagtig ting. Citronmelis vokser i højlandet og bruges både i te, madlavning og traditionel medicin. Den friske duft minder om morgener i det østafrikanske højland. Yes. Okay. Og den næste ting, du får sgu også lige lov til at gætte, hvad det er. Det repræsenterer Nigeria. Det er kaj. Nej, det er ikke kaj. Det er ingefærpulver, som er stærk, varm og let skarp. Det skal jeg lige her. Jeg kommer til, fordi jeg griner at trække det ind i stedet for. Så det er jeg skal vurdere, om vi er gået til Nigeria, ja. Kenya eller Sydafrika. Lige præcis. Er der nogen af de her dufte, der ligesom taler til dig? Du var lidt inde på mor med citronmelisen. Nej, jeg var inde på mor med teen. Nå, var det teen? Det var teen. Ja, det var teen. Citronmelisen har jeg jo i haven. Ja. Jeg tænker, det kan være tegn. Men jeg tror simpelthen ikke, vi er gået til Kenya. Nej. Jeg tror enten, at vi går ned til Sydafrika for at tage en båd rimelig hurtigt. Ja. Der er gået helt op. Ja. Eller så er vi gået til Nigeria. Kenya er jo også lidt sydpå. Jeg tror, vi går til Nigeria. Vi er gået til, hvad fanden er ingefærpulver? Det er forkert. I tog til Kenya. Er vi Kenya? Det er simpelthen Kenya. Jamen, det er fordi, jeg så også er citronmelise i haven. Det må det være. Den skulle da være gået med. Ej. Og du nåede også lige selv at sige, at det lidt var et tegn, ikke? Ja, okay. Man skal lytte til mavefornemmelsen. Ja. Centralafrika til Kenya. Ja. Det er altså første stop på din forfædres rejse. Okay. Så jeg har også... Altså, hvordan fungerer det her? Er jeg så lidt kenyaner også? Jamen, det er du jo. Det skal ikke fremstå forkert. Nej, det er fordi, du ikke regner med det. Det har jeg bare overhovedet ikke regnet med. Det har jeg bare overhovedet ikke regnet med. Når jeg ser på mig selv i spejlet. Jeg synes bare overhovedet ikke, der er noget Kenya i mig. Men du skal jo huske på, at det her det er jo mange tusind år siden. Ja. Men vi stammer jo alle sammen fra Centralafrika, og derfra har forfædrene jo så vandret rundt, ikke?
Rasmus' forfædre var en del af en vigtig vandringsbølge, som for omkring 70.000 år siden nåede Kenya. Over flere årtusinder fortsatte de mod den arabiske halvø via en sydlig rute ud af Afrika, som senere skulle befolke Europa. Altså, jeg kan ikke nu med dig i stolen, jeg kan ikke stille dig næste spørgsmål. Jo, kom. Kom nu bare. Rasmus? Ja. Har du nogensinde rejst til... Jamen, jeg ved Kenya. Har du nogensinde rejst til et land og duftet til noget, som ligesom har sat sig, som du husker tilbage på, og så siger jeg ikke mere. Nu svarer du. Altså, om jeg nogensinde har rejst til et land, hvor jeg dufter sådan noget? Ja. Og det ligesom har gjort et stort indtryk på dig? Jamen, jeg er ikke så berejst. Så jeg har engang været i Sydfrankrig, ja. hvor de har mange sådan lavendelposer. Ja. Og jeg fik sygt meget kvalme hver gang. det er et dårligt minde. Det er et dårligt minde, ja. Jeg har ikke et godt minde sådan rent duftmæssigt. Jeg har fået kvalme hver gang, jeg dufter til lavendel i dag. Så det er det bedste minde, jeg har. Ja. Hvor mange lande har du været i? Ikke særlig mange. Ikke særlig mange. Okay. 3? Nej, men altså, jeg er ikke så berejst. Jeg har været meget i Europa. Og altså det her over, no. Du har ikke så har jeg faktisk været i Brasilien en enkelt gang. Okay, du har ikke været så meget østpå? Nej. Jeg har ikke været østpå, heller ikke syd. Og jeg har også været i Grønland en gang. Okay. Ja. Nå, du har da været lidt rundt. Så. Ja, der er nok også mange, altså sådan, det er ikke for, men der er jo rigtig mange, der rejser hele tiden. Ja. Det har jeg ikke lige fået gjort. Nej, fair. Jamen, skal vi gå videre til næste runde? Ja, så derfor er jeg også overrasket over, at jeg kommer fra Kenya. Det forstår jeg godt. Det her, det er runde 2, vi skal til nu, og den hedder, hvad laver de? Det er sikkert lidt i øst og vest, det her, synes jeg. Synes du det? Ja. Halskæde. Dadler. Hvad er det? Næring? Nej, det er skydning. Det er kunstskydning. Kunstskydning, okay, ja. Nu skal vi ud af Afrika. Og vi skal simpelthen til den arabiske halvø, som dine forfædre var ved for cirka 60.000 år siden. Hvor er det henne? Er det her? Det er lige præcis her. Okay. Og her foran os, der har vi nogle forskellige rekvisitter, der repræsenterer hvert land. Herover der har vi for Saudi-Arabien noget kunstgødning, fordi Saudi-Arabien er en af verdens største eksporterer af kemikalier og kunstgødning, og det udgør en betydelig del af landets eksport. Fedt. I midten har vi nogle dadler, der simpelthen repræsenterer. Det repræsenterer det. Okay, må jeg gætte? Ja. Kender du flaget? Det ved Yemen eller Oman, for der kan jo ikke være så mange andre her. Ja, det er jo også heroppe. Men det er det. Okay, jamen, så kom. Ja, men det er faktisk Oman. Oman, okay. Ja, lige præcis. Oman er kendt for sin produktion og eksport af dadler, som er en vigtig del af landets landbrugssektor. Ja. Og så har vi Kuwait, som eksporterer ædelstene og smykker, hvilket er en væsentlig del af deres eksport. Okay. Yes. Hvor ligger Kuwait? Kuwait, det ligger lige der. Nå, det er fordi, jeg er så småt, det ikke kan stå der. Ja, lige præcis. Okay. Lige præcis, ja. Så det ligger lige imellem med Irak og Saudi-Arabien. Det er ligesom at spille risk. Det er lige for. Ja. Det er vores eget lille risk her. Altså, er der nogle af de her ting, der gør noget for dig? Kunstgødning. Nu har jeg jo lige talt om citronmelisse ude i haven. Jeg vil sige, kunstgødning er nok det. Jeg har også en halskæde på. Dadler overhovedet ikke. Hvordan har du det med dadler? Har det meget, meget skidt med dadler. Er det rigtigt? Jeg kan jo ikke forstå, hvorfor folk sådan du må gerne smage. Ja, tak. Nej. Jeg har aldrig været til dadler. Eller generelt tørret frugt. Rosiner blev altid skuffet over, når vi fik dem i stedet for Smarties som børn. Så jeg har... Ja, det er også en... jeg er ikke så meget på tørrede frugter. Et svigt. De to her. Okay, du er simpelthen mest på enten Saudi-Arabien eller Kuwait. Og nu går jeg med mavefornemmelsen, fordi min søn er for tiden, hvilket jeg ikke er så glad for, helt vild med Saudi-Arabien. Okay. Fordi der er rigtig mange fodboldspillere der. Og hans yndlingsfodboldspiller, Ronaldo, spiller nede i Saudi-Arabien. Så det er meget op at vende i vores hjemme hos os. Ja. At han bare elsker Saudi-Arabien. Så det må være tegn. Jeg tror, vi har været forbi Saudi-Arabien. Det er den, du tager? Min søn og citronmelissen, det kan ikke være tilfældet. Efter dine forfædre havde været i Afrika, så tog de til den arabiske halvø for cirka 60.000 år siden. Men de tog faktisk til Oman. Det er dadlerne. Jeg kan ikke det.
Hvad tænker du om det? Det gør mig da ked af det. Ja. At vi har været med til at skabe det. Ja, når du ikke kan lide den spise. Hvor mange år siden er det? Jamen, det er 60.000 år siden, cirka, at dine forfædre var der. Så det er meget lang tid siden. Det er ikke din bedstefar, som... Hvor lang tid tog det for dem om at komme fra... jeg var i Kenya. Ja. Til Oman. Jamen, altså, jeg har det ikke det præcise tal, men jeg gætter på en 40.000 år. Så det der med, du sagde med, at de var meget hurtige om at komme ud af Afrika, det er ikke helt rigtigt, tror jeg. Det er da gået sygt langsomt. Ja. De har kun skulle krydse Etiopien og Yemen. Ja, altså, jeg ved selvfølgelig ikke, hvad vej de har taget. Altså, det kan jo sagtens være, at de lige har helt opskudt til Nordafrika, ikke? Og så... De går op til Niger og tænker, pisse, ikke der vi skal hen. Ja, vi skal tilbage igen. Vi skal til Oman. Jamen ja, okay. Så hvad er jeg så procentdel... Eller hvad hedder det? Hedder det omaner? Ikke svare på. Hedder det omaner? Eller omaner? Det hedder omaner. Omaner? Mm. Hvor meget omaner er jeg? Det kan jeg ikke svare på. Kom nu bare med nu sætter du bare den sæt brikken på Oman, og så... vi skal ikke til Indien. Vi skal til Oman. Sådan der. 3%. Hvis jeg var 2% kenyaner. Altså, jeg vil ønske, at jeg kunne sige det til dig. Jeg ved det ikke. Okay. Ja. Fra Oman-området på den sydlige arabiske halvø fortsatte man for ca. 50.000 år siden videre mod Europa og Asien. Sandsynligvis langs kysten af det arabiske hav, hvor adgang til vand var en fordel. Herfra rejste Rasmus' forfædre mod Østeuropa. Men det var simpelthen runde 2? Ja. Har du nogensinde været i et land, hvor du har smagt noget, som ligesom har gjort et indtryk på dig? I og med, at jeg ikke er så berejst, så bliver det jo sådan noget pizza eller sådan noget. Jamen, jeg ved det ikke. Har du været i Italien? Ja, jeg har været rigtig meget i Italien. Jeg elsker Italien. Nej, jo, jeg har også været i Georgien. Der smagte jeg en ret, som var... som er deres nationalret. Jeg tror, den hedder capucci. Det er sådan noget, hvor du laver et brød, og kommer et råæg ned i, og en masse ost. Ja. Og så æder du det. Okay. Var det godt? Det var ikke godt. Det kunne du heller ikke lide? Nej, det er kun negative minder, jeg har med mig. Ej, jeg har også... Jeg har lige fået... Ej, det var ikke så godt. Jeg fik... Hvad fanden hedder det der i Skotland? Nå, det er der, hvor du spiser maven. Haggis. Ja, haggis. Ja. Heller ikke godt. Nej. Vi skal til Italien for det gode minde. Der har fået en vidunderlig pastaret for 2 år siden. På en restaurant, men jeg kan ikke huske, hvad den hed. Men det var med de der brede pastaer. Ja. Og med det, så hopper vi videre til runde 3, der hedder Musikken fortæller. Wallbridge, nu der skal vi til Europa. Ja, jeg vidste det. Og du vidste det? Jeg vidste, vi måtte jo for fanden der komme derop af. Ja, men det gør vi nu. Okay. Og det er år 3000 før vores tid. Så du cirka er med på, hvornår det er. Ja. Det er stadig ikke helt bedstforældrene, vi rammer. Nej, det er ikke oldefar. Nej, det er det altså ikke. Fordi min far, han sagde til mig i dag, inden jeg skulle være med, fordi vi er meget spændte. Ja. Jeg ved godt, hvor du kommer fra. Du kommer fra Ormslev. Ja. Som er et sted i Jylland. Så jeg tror ikke, han køber den her. Nej, det kan godt være. Det er stadig ude for Aarhus. Når du kommer hjem og siger, at I faktisk også stammer lidt fra Kenya. Du kommer fra Ormslev. Yes, sådan det. Og sådan er det. Nu der skal det handle om musik. Okay. Jeg ved ikke, om du er skarp i musik, når det sådan kommer til... Altså sådan verdensmusik? Ja. Lidt. Nej, det ved jeg ikke. Okay. Nej, det er jeg ikke. Okay. Nej. Okay. Kom med Overhovedet ikke. Du får de 3 svarmuligheder nu, ja? Og så lige om lidt, så skal vi altså høre lidt musik. Okay. De 3 svarmuligheder, det er Polen, det er Rumænien, og det er Ungarn. Okay. Yep. Ja. Men for at hjælpe dig, så får vi nu besøg af Andrea. Velkommen til. Tak for det. Og tak for, at du vil komme. Mm-hmm. Nu skal du spille lidt musik for os, og så skal du simpelthen gætte. Så nu er det bare lige ind tilbage. Okay. Sådan der. Flot. Nej, det var flot. Tusind tak. Hvordan, vækkede det noget i dig? Noget familiemæssigt? Ja, kunne du mærke, var der noget... Det lød rigtig godt. Det lød virkelig smukt. Altså, der er et eller andet, der siger med Ungarn. Okay, ja. For det lyder meget fint. Noget fornemt, noget historie. Det er der nok også i Bukarest og sådan noget. Men så bare lyder meget sådan, som man var til bal. Et fint gammelt bal. Og Polen har selvfølgelig også... Jeg ved ikke med Rumænien. Altså, jeg ved ikke med Rumænien. Der er selvfølgelig også noget tempo over Rumænien. Sådan noget rumænsk folkemusik. Ja.
Ja, men jeg skal ikke lytte til mavefornemmelsen. Det gjorde jeg med naturgødning. Ja, og det gik galt. Og min søn. Jeg går efter Rumænien. Er det rigtigt? Ja. Jamen, Andrea, vil du afsløre, hvad der er det rigtige svar? Romansk folkemusik. Ja. Sådan. Bum. Tusind tak, Andrea. Selv tak. Tak, for du vil komme. Jamen, så vi har været i Rumænien? Ja. Det er simpelthen første stop i Europa, ifølge den linje, som vi har fulgt her. Hold da kæft. Nå, hvor meget rumæner er jeg så? Jeg kan ikke svare dig på det. Kom nu, mand. Jeg kan ikke svare dig på det. Du skulle da for helvede hvor meget vil du gerne? Ja. 10. 10%? Så 2 til Kenya, 3 til... Eller 2 til Centralafrika, 3 til Kenya. Nej, så er vi også op. Altså løbet op. Der er også Oman. Det løber op i procenter nu, ikke? 5, 1, 3, 1. Ja, det er regnskaber, du lige selv styrer på. Ja. Det gør du. Jamna-kulturen dominerede på den pontisk-kaspiske slette. De var nomader, men slog sig ned nogle steder for at dyrke jorden. De er kendt for gravhøje, hvor de døde blev begravet med okker og bøjet knæ. Jamna-folket udgør en betydelig del af Europas, herunder Danmarks, genetiske baggrund. Rasmus, når du rejser, ikke? Har vi været øst på os? Ved du det? Jamen, det kan jo være, det kommer. Jeg vil ikke give dig for meget. Vi vil ikke være så tæt på at være hjemme. Være i hus. det finder vi ud af. Og så er taget til Mongoliet eller noget. Det finder vi ud af, for nu skal vi til næste runde. Vi skal nemlig til runde 4, der hedder nationaldrik. Så er der altså kommet lidt drikkevarer op her foran os. Ja. Det er selvfølgelig, fordi hver enkelt drikkevare repræsenterer det land, som dine forfædre tog til. Og nu bevæger vi os fra Østeuropa til Middelhavsområdet. Ja, hvad siger du til det? Altså, for helvede, hvor vil jeg være glad, hvis der er lidt italiener i mig. Ja, nu får vi at se. Altså, en af drikkene repræsenterer jo faktisk Italien. Men om det er derfra, det finder vi ud af nu. Foran os, der har vi den gule herovre. Det er limoncello, som er fra Italien. Ja. Så har vi noget fransk rødvin, og så har vi fra Grækenland noget ouzo. Ja, det er jo meget stærkt. Det er jo meget stærkt. Det tror jeg også. Jeg kan faktisk også, altså man kan næsten fornemme det her. Har du mod på at smage på noget af det? Nej. Så det være. Det vil jeg gerne. Det er fordi, det er varmt. Så tænker man sådan, når det er varmt herinde, så tænker jeg, der er ikke noget bedre end et glas varm ouzo, når det er varmt. Det synes jeg, du bare... Til at lige slukke tørsten. Du skal da bare tage en sove. Er den kras? Når du drikker. Det er græs. Men det smager jo godt. Det er jo ligesom de der hænger på juletræet. Ja. De der sukkerstænger. Hvordan? Hvad er det for nogle... De der sukkerstænger. Smager de af ouzo? Hvad fanden er I dyppet? Jeg må også gøre det i hvert fald. Og de dufter faktisk lidt, ja. Det er sådan en... der er sådan et salmiak over det, ikke? Ja. Så har du fat i rødvinen. Ja, jeg ved ikke noget om vin. Jeg kan ikke lide vin. Nej, jeg ved, den er fransk. Ja. Okay, hvad har vi herovre så? Der har vi limoncello, som repræsenterer... Jeg håber... Hold nu, okay. Det er fordi, Italien. Jeg bliver aggressiv nu. Ja. Fordi jeg håber virkelig, det her er fra. Nu skal du bare have noget italiensk i dig. Jeg elsker også, fordi jeg har gode ferieminder fra Italien. Ja? Jeg har jo skrækkeligt for de andre lande. Okay, det vil vi meget gerne høre mere om, hvis det er. Nej, men... Øj, smager. Nøj, du smager. Det smager det godt. Hvad var du mest fan af de 3 drikke? Jeg synes, jeg har det bedste i maven over den græske. Jamen igen. Mavefornemmelsen før sig i Ungarn. Tænker jeg skal ikke lytte til mavefornemmelse. Nej. Mavefornemmelsen her siger Grækenland. Jeg tror på Italien. Du siger Italien? Jeg tror på italiener. Du skulle have lyttet til den mavefornemmelse. Det er Grækenland. Ja, for Grækenland. Ja. Der er sgu noget græsk i dig. Sagde okay? Du ved godt, hvad jeg gerne vil have. Jeg vil gerne have de procenter. Ja, det ved jeg godt. Hvor mange procent græker jeg ved det ikke. Kan du ikke bare sætte den brik? Sådan der. Jamna-folket spredte sig også til Grækenland omkring det tidspunkt, hvor de tidlige græske kulturer opstod. DNA fra gravfund viser, hvordan disse migranter bidrog til det europæiske udseende. Herunder den lysere hudfarve i modsætning til vores afrikanske ophav. Det er jo nationaldrikke, vi havde med at gøre her. Ja. Og sådan nogle, de handler jo nogle gange også om sådan fællesskab og gæstfrihed og sådan noget. Har du nogensinde rejst til et land, hvor du har oplevet, at de virkelig har været gæstfri?
Jeg tror, vi er over i Italien igen. Ja. Jeg har lige været i Skotland, der var de faktisk enormt gæstfri. Altså, virkelig søde og rare. Jeg synes, de er rare, som skotter. Ja. Det er også lidt mærkeligt, når man så ved, at man stammer der lidt fra, at man så godt kan lide sig selv. Men det er måske også derfor. Vi går bare lige i hak. Ja. Og jeg har engang været i Spanien, hvor... Kom så med den historie. Jeg var på Interrail, hvor vi kommer til at gå forkert, og så går vi langs motorvejen, hvor jeg var lige ved at krasse af hedebølge. Det var varmt. Og der var der en gammel kvinde, der tog mig op og kørte mig ud til en campingplads. Lyver du? Nej, det er rigtigt nok. Kæft, det var ikke en særlig spændende historie. Nej. Vi skal videre til runde 5, som hedder Mærkedag. Har du været i Bhutan? Det har jeg faktisk ikke, men jeg ville sindssygt gerne. Men okay. Der er jo noget med, at hvis du skal rejse der, så skal du rejse med en lokal guide. Gud, det er sådan et krav fra myndighederne. Ja. Men det skulle være fantastisk der. Ja. Så jeg gad faktisk godt. Altså, jeg kan afsløre så meget, det er ikke Bhutan, vi skal til nu. Okay. Det vil også være noget at springe. At det vil være voldsomt. Men altså, vi er blevet overrasket før, jo. Det er vi. Nu der skal vi til sidste stop, inden at dine forfædre de nåede til Danmark. Sidste stop? Ja. Hvad tænker du om det? Så må du fandme også snart kunne give nogle procenter, hvis vi er så langt frem i... det kan jeg ikke, men jeg tror, vi nærmer os. Så vi altså... Okay. Jeg er ikke sikker på, at jeg overhovedet kan give nogle procenter. Må jeg gætte? Ja. Ja. Sverige. Sverige. Min oldemor, hun er fra Sverige. Hun hedder Oda. Vil du ikke lige have spørgsmålet, og så svarmulighederne? Selvfølgelig vil det. Men Sverige er faktisk et af svarmulighederne. Ej. Ja. Sidste stop, inden vi når til Danmark, det er vikingernes Nordeuropa. Og dine forfædre, de satte kursen mod et nordisk land, hvor denne mærkedag fejres. Nu læser jeg lidt op her. Okay. Jonsmessa, også kendt som Sankt Hans dag, fejres her den 24. juni og er en af de mest magiske og mystiske mærkedage i landets folketro. Traditionerne er dybt forankrede i ritualer og gammel overtro. På Jonsmessa siges det for eksempel, at køer kan tale, sæler kan forvandle sig til mennesker, og at man kan helbrede lidelser ved at rulle sig nøgen i dukken om natten. Ja. Det var mest dit ansigt. Jeg grinede af, da jeg sagde nøgen. Nogen tror endda, at elvere vil prøve at forføre dig, hvis du sidder ved et vejkryds tæt på kirker. De har virkelig... da de lavede Jonsmesser. I dag, der fejres dagen blandt andet med midnatsløb, musikfestivaler under midnatssolen og naturvandringer hele natten. Okay. Jeg ved godt, hvad det er nu. Gør du det? Det tror jeg. Finland. Skal du have et bud? Ja. Altså, nu får du har faktisk nævnt de to af svarmulighederne. Ja. Det er nemlig Finland, Island eller Sverige, der er svarmulighederne. Jeg tror, det er Finland, og det er igen det med FIFA. Jonsmessa. Simessa. Tissuta. Er det en finsk fodboldspiller? Suimi. Okay. Jari Litmanen var en finsk fodboldspiller. Ja. Kan du mere finsk? Oliver Antman. Det er bare navn. Helsinki. Jonsmessa. Finland. Jeg tror, det er Finland. Du tror, det er Finland? Ja. Du er meget sikker? Ja. Det er Island. Sidste stop. Og din forfædre inden Danmark. Hvordan fuck er vi kommet til Island? Jeg ved det ikke, for der er langt. Prøv lige at se, hvor langt op det ligger her. Jamen, jeg ved godt, hvordan vi er kommet. Vi er kørt ud igennem Marokko og Spanien. Jeg tror ikke, I er kørt. Jeg tror, uden at vide det, jeg gætter, måske det er nogle vikinger, der har sejlet. Så er der også lidt Island i mig? Ja. Sindssygt. Rasmus deler DNA med flere vikingeskeletter fra Island. Blandt andet en grav med 13 vikinger, 6 heste og 3 hunde, der vidner om en kolonisering af Island omkring år 900. Dermed er hans slægt forbundet med vikingerne på Island. Og således fulgte Rasmus' forfædre en rute fra Afrika via den arabiske halvø, blev en del af Jamna-kulturen i Østeuropa og endte som en del af den nordiske vikingekultur. Hvad tænker du, når du ser rejsen her? Jo, men jeg tænker egentlig, det er meget, altså vi er jo bare gået så nord, altså uden at blive, uden at gå til Grønland. Det kan ikke komme højere op. Og det havde jeg regnet med. Så på den måde er du faktisk ikke overrasket. Stryger mod nord, fordi at jeg er så dårlig til sol og varme. Så jeg tænker faktisk, det giver god mening. Ja. Island tror jeg vil have det enormt godt i.
på grund af kulden og lyset. Er der nogle af de her lande, du godt kunne tænke dig at tage til? Jeg tror, der er dem alle, men der er selvfølgelig måske nogen, man hellere ved end andre. Grækenland har aldrig været. Det ligger nok nummer 1 på den her liste, vil jeg sige. Men det er også fordi, jeg tror, det er dejligt i Grækenland. Jeg ved ikke, om det... Altså, det lyder jo enormt... Jeg tror, Kenya vil også være sindssygt land til. Jeg kender ikke så meget til Centralafrika. Nej. Altså, jeg kender ikke så meget til landet. Oman. Jeg ved ikke så meget om det. Jeg ved ikke, om man kan dernede. Altså, men jo, det kunne da være sjovt. Ja. Kenya kunne da være så sygt. Søs. Men vil det så sige, hvor meget is... Altså, hvorfor helvede er vi ikke kommet til Skotland på noget tidspunkt? Eller måske giver det god mening, at vi så har sejlet fra Island til Skotland. Det kan godt være, at der lige har været et lille stop der. Da det blev forsyret med de der mærkedage. I hvert fald i forhold til den linje, vi har kunne lave, der er det simpelthen det her, vores slægtsforskere har fundet frem til. Okay. Sindssygt. Sådan. Så altså, når folk de spørger dig, hvor du er fra, så kan du ikke bare sige Skotland. Nu kan du faktisk sige hele verden. Ja. Ikke Asien. Hvad for et land var du mest overrasket over? Kenya. Ja. Eller, jeg ved det ikke. Jeg har nok altid kunne mærke en vis forbindelse mellem mig og Kenya. Ej, det er overrasket over. Ja. Også Island, fordi det er så lille. Jeg havde regnet lidt med, at vi siger stop i Skotland. For det er jo det, jeg ved. Selvfølgelig. Men også Sverige, fordi jeg har også en for Sverige. Ja. Tusind tak, for at du var med, Rasmus. Tak, kæmpe fornøjelse. Det var virkelig sjovt. Og tusind tak til Glyptoteket for at lægge rammer til det her program. Og selvfølgelig også tak til Momondo, der har gjort det muligt, at vi kunne dykke ned i Rasmus' DNA. Og tak til jer, der så med derude. Husk at spørge jer selv, hvor jeg er fra. Kunne du tænke dig at se og høre flere episoder med kendte personligheder, så besøg momondo.dk/hvor du fra.